Is er faldet. Kom og hjælp. Hvad er der, Iberlæs? Hvad er der med dig, Lisa? Jeg har slået mit knæ. Nå, hvad kan vi gøre ved det? Skal jeg pusse på dig? Jeg vil gerne have plaster på. Jamen, det kan du ikke få, vel? Så må du altså vente lidt til, der kommer en kvinde ind i huset. Kan du ikke ligge derovre i bunken sammen med de andre børn? De ligger derovre. Nå, hvorfor skal jeg ligge mig der? Ja, det ved jeg ikke. Det er noget med vores leder. Ho, ho, store leder, store leder. I må ikke som mandlige pædagoger. Nej, nej. Kom og puster på dig. Far! Hvad er der, Lisa? Hvorfor bløder du? Jeg har slået mig, far. Jeg fandt mig på lege. Og det var mig, der sagde det til lederen. Kom op og få en krammer. Nej, far, det må vi ikke. Du er mand. Det siger den store leder. Åh, store leder. Okay, så smitter jeg dig bare ud af institutionen. Ej, det må du da ikke. Det gør jeg alligevel.